skal vi i gang med det her lydhealing, og det har jeg glædet mig til hele morgen. Jeg kunne godt tænke mig lige at starte med at spørge dig, Gita, hvad er det, du gør? Hvad er det, vi kommer til at opleve nu? Hvad er det, Nina bliver udsat for lige om lidt? Altså, det er lydscanning, som jeg også sagde før. Og det vil sige, at jeg synger hen over Ninas krop. Og nu har Nina sagt, hvor var du nævnt henne? Ja, jeg hoster hele tiden for tiden. Jeg kan ikke komme af med og det gjorde det flere måneder. Ja, det har jeg. Nu prøver jeg at finde resonans omkring din brystkasse der, cirka, ikke? Og så ser vi, hvad der sker. Om du kan mærke noget i det hele taget, og hvordan det føles. Skal jeg lukke øjnene, eller er det lige meget? Du, synger ind i brystpartiet på Nina. Det er simpelthen, jeg prøver at finde en tone, der resonerer. Vi har jo ikke prøvet det. Nu ser vi, om vi kan finde en. Ja. Og jeg skal ikke gøre noget. Jeg skal bare tage imod. Du skal bare slappe af. Ja, du kan. Okay. Jeg tror, jeg lukker øjnene. Når jeg flytter mit hoved fra det sted, hvor jeg har fundet resonansen, så ændrer tonen sig, og det er ikke noget at gøre med munden. Det gør den bare. Jeg kan mærke en varme brede sig. Se, nu har jeg jo lyst til at blive ved og ved, men det er selvfølgelig et kedeligt radio at høre blandt andet en time. Men hvad er det, du siger, det gør? Hvad er det, det går ind og gør ved Ninas krop altså, lige nu? Jeg, bogstaveligt talt, så ved jeg det ikke, men jeg kunne forestille mig, at resonans, altså det er jo det samme, som det skete mellem Lars og mig, når to stemmer resonerer, så sker der noget tredje. Den tone, jeg får frem på Nina, den kan jeg ikke selv få frem, hvis jeg skulle synge. Den sker mellem. Det kan kun ske sammen med Nina. Det er Ninas og din tone. Og derfor på den måde står det også brug til det, Lars og mig laver. For når vi synger vores sange, vi har bare ført dårligt til musikken, så prøver vi at få det til at resonere, så det kommer op i en tredje ting, kan man sige, hvor vores stemmer går op og siger et eller andet. Og hvad gør den resonans så ved Nina og dig? Den giver gåsehud, og det er rigtig dejligt at mærke. Ej, prøv lige at spørge Nina, hvad mærker du? Jamen, det var lidt som om, at der kom sådan en lille sol, der sådan spredte sine stråler ud i brystet. Sådan var det lidt, hvis jeg sådan skal sætte billede på. Og den kun, så du virker allerede meget mere klar i stemmen. Det virker. Ikke mere host. Du har simpelthen taget det hele. Gita Van David, tusind tak, fordi du vil give os en smagsprøve på det her. Og hvis man har lyst til at opleve det og koncert.